Regeringen kommer nu igen i mindretal, god aften skulle jeg sige. Socialdemokratiet siger nej til, at Danmark skal være med til at bevilge penge til NATO's mellemdistanceraketter. USA's tidligere topforhandler om nedrustning siger, at præsident Reagan ikke har lært af historien, når han tror, at man kan opruste til fred. Socialdemokratiet siger nu nej til, at Danmark skal være med til at bevilge penge til NATO's mellemdistanceraketter, og det betyder, at regeringen igen kommer i mindretal. Samtidig strides man om, hvor meget Socialdemokratiet i sin regeringstid lovede at støtte NATO-projektet. Socialdemokratiets holdning til atomraketterne giver unægtelig regeringen problemer. På fredag skal Folketinget drøfte et forslag fra SF og VS om, at Danmark ikke skal være med i NATO's program for de nye mellemdistanceraketter i Vesteuropa. Eller sagt med politikerord, den danske del af NATO's infrastrukturprogram vedrørende mellemdistanceraketter skal indtil videre stilles i bero. Socialdemokratiet vil godt støtte forslaget. Det er nøjagtigt det, vi selv har givet udtryk for i en beslutning, som der er truffet i den socialdemokratiske folketingsgruppe. Om lige den ordlyd skal accepteres, som der det er lagt frem, det ved jeg ikke. Men vi er i hvert fald indstillet på det, der er ideen og tanken i det, for det er præcis det, vi har givet udtryk for. Og det kunne se ud til, at nogen har kopieret det. Det betyder, at regeringen kommer i mindretal, og hvad så? Det vil jeg ikke svare på nu. Det vil jeg overveje meget, meget grundigt, inden jeg træffer beslutninger om. På Christiansborg anses det dog ikke for særlig sandsynligt, at regeringen vil lade sig vælte på netop denne sag. Men meget kan nå at ske, og en endelig afgørelse er ikke umiddelbart forestående. På fredag er der tale om en første behandling, så skal SFVS-forslaget til behandling i udvalg, og så engang formentlig først efter nytår kommer det til endelig afgørelse i Folketingssalen. Men stemningen mellem Socialdemokratiet og regeringen er ikke særlig god i øjeblikket på det udenrigspolitiske område, også i relation til FN-afstemningen i går, hvor regeringen måtte bøje sig for Socialdemokratiets krav. Hvor mange gange vil du som regeringschef lade Socialdemokratiet føre i jeres udenrigspolitik? Det vil jeg ikke sige noget definitivt om nu her. Jeg troede, bunden var nået, men det er den altså åbenbart ikke. Jeg vil se det, før jeg tror det, at Socialdemokratiet for alvor bryder årtiers brede enighed om dansk udenrigspolitik. Jeg vil se det, før jeg tror det, at Socialdemokratiet til trods for, at vi for et år siden i enighed skrev en ny 3-årig forsvarsordning, alligevel bryder aftalen. Jeg vil se det, før jeg tror det, at den Anker Jørgensen, den Kjeld Olesen, den Lasse Butz, der så stærkt anbefalede NATO-dobbeltbeslutningen fra 79, nu har skiftet standpunkt og mener det stik modsatte. Vi ønsker en begrænsning af Sovjets A-våben, som er helt urimeligt omfattende, og i den forbindelse vil vi så også give vestlige indrømmelser. Men hvis NATO-landene nu begynder at blive indbyrdes uenige, som Socialdemokratiet anbefaler os, så er det det samme som at sige, at russerne behøver ikke at bøje sig. For når NATO render rundt i indbyrdes uenighed, så kan vi ikke presse russerne. Jeg tror, regeringen og de fire partier, der sidder i regeringen, er bedst tjent med også at acceptere den holdning, at Danmark for det første ikke skal have atomvåben selv. Og når vi ikke selv skal have det, hvorfor pokker skal vi så presse på for at hjælpe andre til at få det? Jamen, den holdning burde være også regeringens, og jeg tror, de bliver nødt til at acceptere den holdning. Ikke alene på grund af os, men fordi jeg tror, der er en meget bred opfattelse i befolkningen i den retning. Jamen, der er regeringens modargumentation jo, at der i Sovjet er opstillet atomraketter med direkte sigte mod Vesteuropa. Ja, der kan siges meget om, hvad Sovjet har gjort, og de har bestemt ikke bidraget, i hvert fald ikke tilstrækkeligt bidrag til den afspænding, der skal være. Men jeg mener, at våbenkapløb omkring atomvåben, det er så vanvittigt, at det må man under alle omstændigheder prøve på at få stoppet. Præsident Reagans plan om at indsætte 100 nye interkontinentale MX-raketter har vakt stor modstand i USA, både blandt politikere og i befolkningen. Den skarpeste kritik kommer fra USA's tidligere chef nedrustningsforhandler Paul Warnke. Han siger, at det er direkte forkert, når præsidenten hævder, at USA er sakket agterud i rustningskapløbet. Vores tekstmaskine er gået i stykker i øjeblikket, så i det følgende skal jeg forsøge at oversætte, hvad Warnke siger i øvrigt. Warnke siger, at Reagan foreslår våbenkontrol ved hjælp af våbenkapløbet. Altså hvis vi øger udgifterne og bygger nye våben, så vil russerne give op. Historien viser os, at dette er forkert.
Ingen, der har forhandlet med de sovjetiske ledere, tror på denne fantastiske tanke. Russerne ved, at de ikke fører. De ved, at vi ikke er bagud. De vil ikke tillade vores opbygning, mens de selv står stille. De vil ikke nedskære, medmindre vi også gør det. Den eneste fornuftige kurs for USA er våbenkontrol. Kernevåbnene bør fastfryses og nedskæres væsentligt. Historien viser, at det er muligt. Jeg ved ikke, hvad præsidenten får fortalt, men han går vist ud fra, at russerne ikke vil forhandle. Men det ved jeg, de vil. I Salt 1 og Salt 2 gjorde de store indrømmelser for at nå en aftale. Ikke for at være flinke, men fordi de ikke er vanvittige. De ved, at de ikke kan overleve en atomkrig. They recognize that they cannot survive a nuclear war. Nye meningsmålinger viser i øvrigt, at amerikanerne i stigende grad er imod præsidentens oprustningsplaner.